Jeg er overbevist om, at det er en rigtig iagttagelse, at der foregår et samspil mellem de store kapitalkoncentrationer i verden, og så politiske ledere, at man også aftaler politik. Det fremstår suspekt, hvad jeg mener, det er suspekt. Per Clausen udtaler sig om Bilderberg-gruppen den 12.9.09. Starring Per Clausen fra Enhedslisten. Ledende politikere mødes ikke bare til Bilderberg-møder. Det er sådan et fokus på, men på mange forskellige måder, og drøfter, hvad de skal. Altså, der er også der hovedmøderne, ikke? For at diskutere, hvad der skal ske af forandringer i vores samfund, hvad der skal gennemføres. Og der kan givetvis findes mange, i hvert fald en række eksempler på, at ting, som oprindeligt er startet som nogle synspunkter om nogle politiske ting, der skal sættes igennem, som nogle store erhvervsvirksomheder som har haft, som der er fortsætning, det er blevet sættet. Ingen tvivl om det. Altså, selvfølgelig foregår den måde, kapitalisten, storkapitalen har magten på, at det er også ved, at det giver i forhold til politikere. Ingen tvivl om det. Jeg vil så bare sige, at hvis nu var sådan, at jeg havde det indtryk, at Bo var blevet overbevist i forhold til det med at løse CO2-problemet og klimaproblemet, og han derfor var gået i gang med at føre en politik i Danmark, der blev ude på det, så kunne jeg måske sige, at der må være et eller andet. Men pointen er, at uanset at Fogh han sprang ud som klima, kan vi gøre noget ved klimaet, så kan man jo se, at den konkrete politik, regeringen fører, de gør ikke noget ved det. Så jeg mener måske, selvom det ikke lyder nær så spændende, som hvad der ellers kunne være, at mine forklaringer på, at man har skiftet standpunkt, det er sådan set, at politisk opportunistiske grunde for, ligesom at sige, her er et problem i udformning, vi bliver nødt til at lade som om, vi gør noget ved, for at få nogle stemmer. Det tror jeg. Jeg tror også, at det er rigtigt, at der findes der bestemt erhvervsinteresser, som er interesseret i, at man får udviklet vedvarende energikilder. Altså, Vestas er jo et godt eksempel. Og man kan sige, at Vestas demonstrerer jo hele tiden, at det er et helt almindeligt kapitalistisk virksomhed, som kun er interesseret at tjene så mange penge som muligt. Altså, det kan man jo se på, at når de lader som om, at de flytter produktionen af vindmøller til USA og Kina udelukkende, fordi der ikke bliver stillet op vindmøller op i Europa. Så det er ganske vist rigtigt, at der ikke bliver stillet så mange vindmøller op i Danmark de sidste år. Men pointen er også, at de også flytter dem derud, fordi der er produktionen væsentligt billigere. Så de er også almindelige. Men altså, jeg er helt med på, at vi skal... Jeg er overbevist om, at det er en rigtig iagttagelse, at der foregår et samspil mellem de store kapitalkoncentrationer i verden, og så politiske ledere, og man også aftaler politik. Og eller, når jeg så bare lægger med Bilderberg, så er det ikke noget, det er sgu lidt mærkeligt. Det skulle man ikke hver gang. Men et eller andet sted, så tror jeg, at de har andre måder, hvor de kommunikerer på. Så man kan godt ende med, at man fokuserer så meget på Bilderberg-møder, men så ikke opdager det andet. Nej, de sagde, at vi havde notaterne, jeg er i hvert fald enig i, at de gør ikke noget for, at det fremstår suspekt, hvad jeg mener.